Nu skal vi med fast arbejde til en virksomhed, der blev grundlagt på rulleskøjter. Hos Ceramic Speed i Holstebro er hemmeligheden kuglelejer, der i dag ruller både i cykelsporten og industrien. Det vi ser her, det er de mindste kugler, vi har arbejdet med indtil videre, som er 0,4 mm i diameter, og den eneste anvendelse, vi kender til, det er til kugleleje i armbåndsure. Og kuglen her, som kommer ned ovenfra nu, det er så faktisk en anden boldgade. Det er den største, vi nogensinde har arbejdet med. Den er 41 mm i diameter, og kan typisk være anvendt i en større elmotor eller en generator på en vindmølle. Det er kuglerne, der er hemmeligheden bag Ceramic Speed. Til gengæld er det ikke indehaveren, der støber dem. Han får dem bare til at dreje rundt. Ja, jeg elsker det jo. Men det er en hård kamp mod traditioner, vil jeg sige. Og mod den etablerede kuglelejeindustri. Ceramic Speed laver kuglelejer. En nicheproduktion, der udelukkende er baseret på håndværk. Lejerne udmærker sig ved, at kuglerne er keramiske i stedet for stål. Udviklet af en tysker i 70'erne. Forskellen fra ler eller porcelæn er, at det er meget mere robust. Det vil sige, det krakelerer ikke, hvis man taber det. Også andre producenter har forsøgt sig med keramiske kugler, som her afprøves på hærdet stål. Så lægger vi en klud henover her, og så tager vi en hammer, og så ligger der egentlig bare 1000 små stykker her. Så tager vi en af de kugler, vi bruger, og laver det samme forsøg. Lægger det op på blokken her, og kuglen ligger stadigvæk, og der er kommet et pænt hul ned i blokken. Vi har hele tiden, i hver enkelt proces har vi en 100% kontrol af produktet. Så reklamation er ikke noget, vi kender meget til her. Ceramic Speed er en lille virksomhed med få ansatte. Om eftermiddagen er det pigerne, der pakker. Det er fedt. Til hvad? Til kuglelejerne. Hvad synes du om det eftermiddagsarbejde her? Det er hyggeligt. Jeg er ved at gøre poserne klar, så Nadia kan putte fedt i. Det er dejligt, at vi selv må bestemme, hvornår vi arbejder. Og bare I bliver færdige? Nemlig. Jakob Sismadia har været ansat i udviklingsafdelingen hos SKF Kuglelejer i Göteborg. Men den unge dansker havde idéer til en ny form for kuglelejer, især til cykelsporten. Når vi designer det til sport, uanset om det er cykelsport eller motorsport, så er det primære formål, det er lavere friktion. Og lavere friktion, det gør, at man kører stærkere eller kan spare energi. Er det til cykelsport, så er det en kombination af at spare energi og køre hurtigere. Er det motorsport, så går det udelukkende på at køre endnu hurtigere. Indehaverens egen trang til at køre hurtigt spiller en rolle. I 1998 deltog han i et 24-timers løb i Bilka på rulleskøjter. Han ville slå en rekord. Midlet var nye kuglelejer i skøjterne. Helt klart, at kuglerne har måske givet mig 10% ekstra. Så i stedet for at køre 450 km, så kører jeg måske 500 km. Som vi kan se her, slog Jakob rekorden dengang. Løbet blev den første sten til det firma, der i dag udelukkende lever af at lave kuglelejer til både sporten og industrien. Jeg vil i hvert fald helst være bedst til det, jeg laver. At det så også ender med at kunne blive en levevej, det er jo helt fantastisk. Så kan jeg fordele kuglerne rundt i selve lejet, så de har den nøjagtige afstand, så det passer til kugleholderen. Og det gør jeg med det stykke værktøj her. Så har de nøjagtig samme afstand hele vejen rundt. Lægger kugleholderen ovenpå og presser den ned. Så roterer jeg den en gang for at høre, om den kører rigtigt. Brian Philip har lavet kuglelejer siden september sidste år. Op mod 2.000 om dagen. Hver eneste leje tjekkes, om det kan dreje rundt. Man skal i hvert fald have lyst til at sælge efter leje nummer 2.000 på samme dag, og have lyst til at mærke efter, at det kører ordentligt, altså være opmærksom på, at produktet fungerer. Vindergenet hos Ceramic Speeds idémand er stor. Her er han i gang med et sponsorat til guldfireren.
I 2008 leverede han nye kuglelejer til sæderne i guldfireren til OL. Nu skal også årgaflerne have nye kuglelejer. Den første prototype, den forventer vi færdig her senere på ugen. Vi har desværre ikke lige plastdelene. Men tanken det er simpelthen, at der kommer et kugleleje ned i bunden. Jamen, det er jo ikke rigtig en opgave, for det er et sponsorat, så i princippet så får vi ingenting for det her, udover det bare er helt fantastisk, at vores produkter også kan bruges i rosport. At det ikke kun er cykelsport og motorsport, men også roning. Det er nok ikke et nyt forretningsområde for os, men man skal aldrig sige aldrig. De første lejre var målrettet mod den professionelle cykelsport. Og der gik folk sgu egentlig bare og ryste lidt på hovedet af mig og sagde, at der var ingen grund til at skifte kuglelejerne, fordi de var jo ikke defekte, dem vi skiftede. Siger han. Det er heller ikke derfor, vi skifter dem. Vi skifter dem, fordi man kan spare energi og køre hurtigere. Men de professionelle cykelryttere var svære at overbevise. Cykelsporten har jo haft nogle uheldige år, hvor det ikke kun har været det mekaniske, man har optimeret. Og så tror jeg måske, at vores forskel den er så lille, at kunne man vinde 10 eller 20% andre steder, så de her 1-3%, vi kommer med, de drukner lidt. Projektet lykkedes. De første cykler blev erobret i 2000, og her er et sæt kranke på vej til en af turens hold i 2010. Og de spænder bare alle sammen. Det er lidt fascinerende at vide, at man et eller andet sted er en lille del af det store spil der. Det tænker vi nok alt for lidt over. Vi har lige siddet og snakket om, hvad det egentlig helt præcist er. Det, der startede med cykelsporten og motorsporten, er lige så stille rullet videre til industriens behov, der primært handler om lang levetid. Virksomheden har været klar med nye løsninger, fordi det har vist sig, at de keramiske kugler både kan skabe fart, men også har længere holdbarhed. Altså det vi egentlig gør, det er, at vi tager egentlig over der, hvor standardlejren de stopper. Altså man kan sige, når man har et kæmpe katalog med tusindvis af varenummer på standardlejre, så kan man slå op og finde det, der passer bedst. Men i nogle tilfælde der er det ikke godt nok, og det er det, vi ligesom bygger ovenpå og siger, jamen når man har et helt specielt behov, hvor det er jo vigtigt at få noget, der fungerer bedre end standardlejrene, så kan vi lave løsningen til lige præcis det sted. Løsningen blev et nyt ABS, der er målrettet mod industriens behov for kuglelejer. Her er et godt eksempel på et specialleje, vi får ind fra en kunde, som sidder i masten på en truk, og det er noget, vi har lavet tidligere, og det, der kommer til at ske her, det er, at vi skiller lejet ad, og så udskifter vi kuglerne til keramiske kugler, og vi anvender noget andet fedt, noget specielt fedt, der er beregnet til de forhold, det kommer til at køre under, og vi modificerer også lidt på tætningerne. Ceramic Speed ABC er udelukkende ordreproducerende til industrien. Her på Maabjergværket har Jakob Sismadia prøvekørt en vindmåler i den godt 100 meter høje skorsten. Og nu skal vi så have den over på vores værksted og inspicere lejerne. Se hvordan de ser ud her efter 4-5 måneders test. Men umiddelbart så føles det meget godt. Et projekt, der skal overbevise en vindmøllekunde om, at lejer med keramikkugler er løsningen. Så bliver det spændende at se, hvordan det ser ud hernede. Står sådan en første dag, så lukker møllen, fordi så får den ikke de korrekte informationer. Det vil sige, det er et stort tab for vindmølleejerne eller for producenten, der måske har garantien af møllen. Så vi håber, at vi kan lave en løsning, der måske har en levetid på 5 år. Det vil sige måske 10 gange længere levetid. Og sådan som det ser ud, det vi har set i dag, så er det bestemt inden for rækkevidde. Både smørmiddel og kuglerne har det helt fint. I dag har Ceramic Speed for længst vist, at de kan noget med deres nicheproduktion, og det giver genlyd hos de store producenter. Mange kuglelejerproducenter, de køber små nichevirksomheder for ligesom at få den del af kagen også. Man kan jo som den største spiller ikke tåle, at hver gang at kunder har et specielt behov eller en applikation, at det så er et lille firma med 10 ansatte, der kommer med løsninger, i stedet for de store med 40.000 ansatte. Er du til salg, hvis der kommer et stort firma og siger, at vi vil gerne købe dig? Alt er vel til salg. Men det var ikke det startede med. Om en uge sender Fast Arbejde fra frugtlageret i Thisted.